Velkommen til en ny dag. I dag der skal vi i Excel bygge, og så ja, i Excel bygge, fordi at det der hegn, det var jo der blevet færdigt, men der er lige et stykke hegn, vi skal lave igen. Det kan jeg lige vise jer her lige om lidt, når jeg kommer hen til vinduet. Men jeg sidder lige nu i sofaen og også har set lidt på YouTube og sådan, hvad er min første daily vlog, den har klaret sig og sådan noget. Og det er fint nok. 26 visninger og 4 likes på 18 timer. Det er fint nok. Så ja, det har jeg gjort lige nu. Så men jeg kan lige komme og køre over til vinduet, og så viser jeg det nu. Færdig hegn. Og så her ved på den anden side af lågen, der er der en busk, men jeg ved ikke lige, hvor godt vi kan se det. Men der er der sådan et mellemrum imellem busken og så lågen. Og så det jeg sagde i går, det der med, at vi måske skulle på en planteskole og så købe en til at en af de der planter eller hækplanter. Men så fandt min mor ud af, at de der brædder, eller vi havde nogle ekstra brædder, og de passede eller sådan, så kunne de skæres til, og så kunne vi lave det til et hegn. Eller et lille hegn til, så man kan sætte det op ved siden af lågen i stedet. I stedet for at købe en ny hæk. Så det skal vi gøre alligevel. Så det gør vi alligevel. Så vi skal op i Excel i dag for at købe sådan nogle skinner. Eller sådan noget. Ja, sådan nogle skinner til at sætte tegnet ned i. Er det ikke sådan noget? Jo, til at sætte brædderne på. Ja. Ja, til at sætte brædderne på. Så det er det, vi skal i dag. Og så nogle skruer og sådan noget. Og så er det jo fredag i dag. Der har jeg ikke sagt, men det er fredag i dag. Så klokken 4, så skal jeg hjem til min far. Så det skal nok blive fedt. Og det kan godt være, der er lidt muldlys. Det ved jeg ikke, men beklager i hvert fald, hvis I ikke rigtig kan se mig, men det er det dagen, den går ud på i dag. Det er morgenmad, og jeg sidder igen her ved fjernsynet, og det er igen gulerodsboller og tingbjørksene med kakkel og med smør og sådan noget. Og så ser jeg de familien Fundamane. Det er nu hyggeligt nok. Så nu, og så har jeg fået saftevand, fordi vi ikke havde noget æblejuice sportsaftevand, fik jeg. Så nu er jeg lige siddet og hygge lidt med det. Jeg har spist morgenmad, og vi skal ned i Excel her lige om lidt. Og så glemte jeg også lige at sige, hvad vi ellers skulle. Først så skal vi i Excel, og så skal vi ned i byen lidt senere for at kigge på noget tøj eller sådan noget. Så det er det, vi skal. Ud i bilen, og vi er på vej til Elling. Det er der Excel, det ligger. Så vi er på vej til Elling nu. Excel, og der var en masse værktøj fra Bosch og robotplæneklipper og alt sådan noget lækkert noget. Og det var jeg jo ret interesseret i. Her kan I lige se smærk. Hashtag ikke reklame. Men nu skal vi bare hjem. De havde ikke det, som vi skulle bruge, men nu er det i hvert fald blevet bestilt. Så nu skal vi bare hjem. Kommer hjem. Det var rigtig fedt at med i Excel og se alt det værktøj og robotplæneklipper og sådan noget. Så nu skal jeg bare lige sidde i sofaen og hygge lidt. Bilen igen, og det er simpelthen fint. Nu er vi på vej ned i byen, fordi vi skal lige kigge på noget shorts eller sådan, tror jeg. Og så skal vi, har jeg besluttet, at vi skal en tur i J.N. Computer. Der er lige et par ting, jeg skal spørge mig om, eller bare en ting, som der er vigtigt sådan nu her, som jeg godt kunne tænke mig at få afklaret. Så det er det, vi skal nu. Ned i gågaden, og vi er på vej hen til en af mine yndlingsbutikker. Kan I se her? Kan I se her? Så kan I måske fornemme, hvad det er. Men det er i hvert fald J.N. Computer. Jeg skal lige ind og så spørge dem om et par ting. Så nu er vi på vej hen. Nu kan I måske se den lidt bedre.
Her er jeg en computer. Ja, der. Så der skal vi ind nu i en tur i Jørgen Computer, og jeg fik svar på de to spørgsmål, jeg havde. Og det ene, det var sådan med to skærm til en bærbar. Det kan man, åbenbart ikke, fordi grafikkortet ikke er kraftigt nok eller sådan noget der også. Så det er ret ærgerligt, men det havde jeg også godt på fornemmelsen, fordi min computer, den er jo ikke særlig kraftig. Og hvis man kunne, så havde jeg heller ikke tænkt mig at gøre, fordi jeg var bange for, at min computer, den ville gå ned. På grund af de to skærme der, men nu har jeg i hvert fald blevet lidt klogere på det område. At en tur, vi har jo prøvet at være i Jørgen Computer, og så bagefter der var vi en tur i en normal, der fik jeg ikke lige filmet. Og så nu her har vi været en tur i Jack & Jones, der fik jeg lige en besked, kunne jeg mærke og høre. Så nu skal vi, det ved jeg faktisk ikke, hvad vi skal. Vi skal lige i Matas, og så skal vi hjem. Ja, vi skal i Matas, og så skal vi hjem, så det er det, vi skal nu. En tur i byen, og vi har jo som det første været i Jørgen Computer, og så i Normal, og i Jack & Jones, og også apotek, og så en tallerkenbutik noget, og kigge lidt og sådan. Så der er nu været hyggeligt, så nu er vi bare på vej hjem, og så skal vi hyggeligt, inden jeg skal hjem til min far her klokken 4. Så det er det, vi skal nu. Så er vi kommet hjem fra byen, mig og min mor, og vi har, det har været rigtig hyggeligt. Vi har været i Jørgen Computer og Normal og sådan lidt værd. Så det har været rigtig hyggeligt. Så nu er jeg endelig kommet, nu er jeg lige inde på værelset, men nu skal jeg bare lige sidde med min iPad og hygge lidt. Og jeg har pakket min computer ned, og min batteri er ned til min kamera, fordi jeg skal ikke bruge min computer mere, indtil jeg kommer hjem til min far, så jeg kunne lige så godt pakke min computer nu, så jeg ikke skal gøre det, inden jeg skal hjem. Så det fik jeg lige gjort nu. Så nu er klokken 13:24, og det er klokken 4, jeg bliver hentet. Så jeg skal lige, nu skal jeg lige sidde i sofaen lidt og slappe lidt af med min iPad. Tid siden, og jeg har hygget med min iPad, og jeg har fået spillet noget loot med min mor og min mormor. Og jeg vandt en gang, vi vandt en gang hver, tror jeg. Så, og nu er klokken 15:22, så om 42 minutter, eller sådan, om 42 minutter eller sådan, så er klokken 4, og så skal jeg hjem til min far. Og så nu vil jeg lige sætte mig lidt i sofaen og slappe lidt af med min iPad indtil da. Lidt tid senere, jeg har siddet lidt med min iPad og fået pakket sammen, og nu klokken 15:56, om 4 minutter, så bliver jeg hentet eller deromkring. Og så skal jeg hjem til min far. Så nu venter jeg bare på, klokken den bliver 4. Kom hjem til min far. Jeg har lige fået sat alle mine ting op, min computer og sådan lidt værd. Så nu skal jeg bare lige sidde lidt med min computer på YouTube og se lidt YouTube. Moller, han har lagt en ny video op, den skal jeg se. Ronny Skov har lagt en ny video op, den skal jeg se. Så det, og så har Bolle Natur, han havde lavet en livestream i går, så den skal jeg også lige have set. Men det er pisse stress med min computer, der er begyndt at komme sådan nogle mega irriterende reklamer. Hver gang jeg går ind på Google Chrome, det kan jeg vist godt fornemme. Den bliver ved med at poppe op med reklamer og sige lyd og sådan det. Det er pishamrende træs, og så hver gang jeg går ned i det der hvor det hvide der, når jeg trykker dem alle sammen væk på en gang, så bliver jeg ved med at poppe nogle nye frem og sådan noget. Og det er bare alle sammen sådan en dating side og sådan noget. Det er pisse træs, hver gang jeg går ind på Google Chrome, så gør den det. Det er i hvert fald træs, men nu skal jeg i hvert fald se lidt YouTube og hygge mig lidt. Og se lidt YouTube-videoer på min computer. Jeg fik set lidt Johnny Gade og Ronny Skov og sådan lidt af hvert. Og så, ja. Yeah. Så det er sådan set bare lidt det, jeg har lavet. Og så har jeg haft lidt bøvl med internettet med min computer eller sådan noget. Min computer sagde, at der ikke var så mange streger på computeren af internet og sådan noget. Så jeg håber, jeg ikke har nogen problemer med at uploade den her blog her, fordi det har jeg nogle gange, fordi det er jo hjemme min far, der er ikke særlig godt internet. I hvert fald ikke, når man skal uploade og sådan noget der. Men jeg må se, hvordan det går. Nu er klokken 17:22, så er det lige ham lidt, så skal vi have aftensmad. Og det er jo fredag i dag, så hver gang jeg skal hjem til min far om fredagen, så får vi altid grillburger eller bare burger til aftensmad, fordi det er min livret. Fordi jeg får lov til at bestemme, hvad vi skal til aftensmad, hver gang jeg kommer hjem og sådan noget. Så efter det, så klokken 7, så er der Disney Show. Det skal jeg ind og se i stuen. Fordi at det der fjernsyn der,
det virker åbenbart ikke mere. Det kan i hvert fald ikke tænde mere. Så det er ret træls, men det er fint nok. Så men ja, jeg skal lige sidde og slappe lidt af og så være ind på min YouTube kanal eller være ind på YouTube lidt. Så det er det, jeg skal slappe af med nu. Så spiste aftensmad, og vi fik jo burger. Jeg fik faktisk 3 burger. Og nu sidder jeg ved min computer, så det er en afslutning. Jeg er lige ved at starte mit redigeringsprogram op, som I kunne se. Jamen så ja, så jeg vil faktisk bare lige sige tak, fordi at I så med i denne her vlog her. Eller i denne her dag 3 må det være. Så hvis du godt kunne lide at se med i denne her vlog her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentarer. Så ses vi en gang i min næste video, og nu kan jeg sige, at klokken den er 18.43, så om lidt, så er Disney Show, så skal jeg se en livestream med Hoppebold 02. Men indtil vi ses i morgen til dag 4, så hej hej!